Det bedste er, når man kan mærke, at det, man har lært dem, at det virkelig har givet pote, og at de virkelig har fået nogle positive oplevelser med det, man har givet dem. Og man bare kan se i øjnene på dem, at nu er det virkelig bare... Jeg er rigtig glad over, at det har hjulpet og sådan noget, det man har givet dem. Ja, præcis. Knæk den der læringskode, ikke? Altså det der, hvor det bare lige pludselig, det går op for eleverne, hvad det er, man prøver at forklare, hvad det er, man brænder for. Sådan, prøv at se, hvor spændende det er, det her. Yeah. Det synes jeg, altså... Yeah. Også, man kan selv huske de der lærere, der bare var stjernelærer, ikke? Sådan en vil man gerne selv være. Ja, ja. Altså, jeg synes man som mentor i Mentor Danmark er sådan... Eller kan i hvert fald være sådan en god rollemodel for sin elev. Jeg elsker at få den der at vide. Det er jo så nemt. Sådan, hvorfor kunne jeg ikke forstå det førhen? Det var sådan, det du har lært mig nu, det har jeg bare ikke lært på et helt år. Den er sådan, den er virkelig, så tænker man, det her, det er bare det, man skal lave. Det bedste ved at være mentor, det er at opleve, at man rykker ved unge menneskers indstilling til det at gå i skole. Der er nogle elever, som har meget stort behov for at snakke om fremtiden, for at snakke om, hvad kan jeg blive, hvad er du, hvordan er du kommet dertil, hvordan er du blevet så god til matematik, hvad har du fået ud af det. Og det synes jeg, at for mig, det er en af de største ting, det er også den der personlige udvikling, som der er. Den der dannelse, som hører med til uddannelsen. Selvfølgelig er det godt at være fagligt dygtig, men det handler allermest om at kunne se eleven, og hvad eleven har behov for, og formidle tingene på en måde, så eleven forstår det, og så nok også får mod på det. For det tror jeg kan være mange blokeringer, at man måske tror nok på sig selv, men at man kan være med til at give mod på det. Og, ja.